andre 2. Er det kun også så tilbage? Det tror jeg. Og Emma, vi har jo ikke tænkt os at dø. Fint. Jeg kommer lige ned på midten til dig. Så kan jeg finde ud af det. Jeg dør også i godt. Det er virkelig, jeg kan ikke finde ud af det her. Skal ikke kaste snebold efter mig? Så nu har jeg ikke flere snebold. Hey, jeg har tænkt til dig. Nej, for noget! Jeg kan ikke. Så nu har jeg heller ikke flere. Anna, du må ikke skubbe ned, vel? Så får du i hvert fald ikke de diamantting, jeg har til dig. Jo, jeg er på vej ned til dig nu. Ja, men du får en snebold efter mig. Ja. Anna, jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme ned til dig. Skal jeg ikke bare prøve at bygge det hen, og så hopper jeg ned? Nej. Emma, prøv at se. Nå, okay, de har nok ikke efterladt ting. Ellers skulle det være, at de havde en enderperle. Ej, det tror jeg nu med det. Hallo, jeg vil gerne derhen, men jeg tør ikke. Jeg har ingen blokke her. Jeg er på vej hen til dig. Hey, måske ikke. Nå, okay, vandet, det er en dårlig idé. Vi laver en part 1 og en part 2 af den her video, for vi kun filme 10 minutter. Er videoen stoppet? Nej, jeg filmer igen. Filmer du igen? Ja, så det her det bliver part 2. Hvad? Prøv at se. Jeg har lavet vand. Yeah. I'm not gonna move a laptop. Take a hand for you. Emma, jeg laver masser af vand, så det Ja, her... nu Anne. Emma! Okay, jeg har tænkt til dig. Jeg har diamond sværd. Så har jeg brystplade og sko. Det kan jeg godt lide, Anne. Næh. Okay, hvad skal vi så? Skal vi ikke prøve at komme ud til de her kasser? Jo. You must be loved. Hvis vi så havde nogle blokke, så ville det være meget godt. Jeg kigger lige, hvad der er i. Jeg tager lige noget vand. Altså, jeg sætter bare en masse vand. Du skal ikke bruge alt vandet nu, da. Det gør jeg. Nu har vi ikke været vand. Nej, jeg vil godt. Jeg sætter lige lava ting på. Jeg vil gerne lige prøve at brænde min jernskud. Den jeg ikke skal bruge. Nu har jeg jo. Nej, nu brænder kisten. Men nu dør jeg altså. Hvorfor? Så vinder du igen. Okay. Nej, jeg vinder! Er det kamp nu? Nej, ikke nu. Nu! Nu! Jeg vil det igen. Mærk det. Jeg er død. Vi døde begge to! Og der stod du vandt! Måske døde jeg. Du er lige et sekund før mig. Høj, hvor Er du godt. klar? Det er dag. Jeg har blikket træer. Det har jeg også. Så er vi i hvert fald på siden af det. 3, 2, 1. Anne, jeg er enderperle. Nå, det har jeg ikke. Jo, jeg har. Jeg har bare alt det, du tror, du har. Emma, vi kan begge to komme ind i midten. Så mødes vi derinde. Ja. Så skal jeg den her, og så skal jeg se. Har jeg ikke nogen bukser? Jo, jeg har. Jeg har ikke nogen hjelm. Bukser havde jeg ikke brug for. Jeg har brug for hjelm. Ja, jeg kan godt have. Skal jeg have den nu? Jeg har en læderhjelm. Nej, Emma, vent på mig. Okay, ja. Er du derinde? Nå, nej, jeg landede i lave. Nederen. Hej, Anne, det er mig. Undskyld. Jeg har noget vand, Anne. Skynd dig. Anne, Anne. Skynd dig. Ved siden af dig. Nej. Yes, jeg nåede det lige. Nu er der 2 liv tilbage. Anne, der er en der er fuld diamond. Der er alle de der lækre ting.
Jeg viser fredtegn til hende. Det hjælper nok ikke nu. Jeg giver Jeg fik alle tingene af det. Emma. Han kommer! Nej, det var dig. Hvorfor kom jeg ud? Jeg tror, hun dræbte dig. Jeg døde, Emma. Han følger... så røg jeg. Så går jeg ned i vandet. Emma, Hvor godt det er. Ja, hun brændte. Nej. hun døde. Hun er ikke død. Emma! Hun er stadig død. Du er en live. Hun skulle ud. Men Piss og nums. Piss og numse. du skal ikke bande. Piss og numse, det er ikke bande. Tal ordentligt, det koster ikke noget. Hvad var det i? Det er call me. Ja, jeg har hoppet i. Det er. What the? Er det på hop? Nej, det er ikke sådan. Vi mødes bare inde i midten igen. Det her. Det ved jeg virkelig ikke. Hvor kommer dine fingre? 10 sekunder. Enderpearl. Jeg har 2 enderperler. Jeg har ingen. Ja, det ved jeg sørme ikke. Jeg kan ikke komme derind uden enderpearl. Okay, prøv at se. Okay, jeg er en bukser. Ja, ja. Jeg har læderbukser. Okay, lad mig se. Jeg skal bruge 3, tror jeg. Jeg kunne også bare gå derind til. Hvorfor kan jeg ikke ramme hende? Det er ikke forstået. Jeg vil ramme hende. Hvor hun er irriterende. Jeg er stoppet. Ja, det kan jeg godt høre. Midten er der. Emma, er du inde i midten? Nej, jeg tør ikke, fordi der er andre derinde. Jeg troede lige, jeg kunne være den første, men det kunne jeg overhovedet ikke. Det er ellers sjovt at være den første. Nej, jeg kunne til at lave vand over det hele. Anne, har du diamond hjem? Ja. Det er dig, der er derinde! Du lader vand over det. Så vi er ved siden af hinanden. Anne, skal jeg hoppe hen til dig? Ja. Jeg tror, vi er 3, jeg kan tage med. Så kan vi gå sammen en dag. Ja. Vi er rigtig gode venner. Er det dig derovre? Ja, han er her. Til højre, venstre for dig. Okay. Jeg hugger noget sand. Har jeg ikke en skovl? Hvorfor hugger du på 3? Fordi... Du har masser af 3. Det er jeg i hvert fald. Ja. Så kan vi lave planker. Planken. Vi laver planken. 20 sekunder. Nemlig. Ja, vi må hellere skynde os, fordi at videoen stopper snart. Gør den? Nej. Så laver vi også bare en part 3. Ja. Vi kan lave så mange parter, vi vil. Okay, Bare at de har... Okay, Folk, I skal ikke undre jer over, hvis vi lige pludselig laver en part 6. Eller 7. Eller 8. Anne, jeg er henne ved dig. Eller 1000. Vi laver mange parter. Anne, jeg er henne ved dig. Planker. Det er måske ikke så sjovt. Hej Anne, er det dig? Hvor er du? Jeg har 53 og 36. Jeg har 52. Okay, Anne, skal vi gå ind nu? Tør vi? Nej, der er nogen, der er inde med fuld diamond. Vi tør ikke. Vi går bare ind til sidemark, altså. Jeg dræber dem. Anne, du må hellere bygge det, jeg kan finde ud af. Bygge hvad? Men det kan jeg heller ikke. Prøv at fisk. Prøv det vis. Bulle. Klap. Mulle, pap.